Hej hej, mit navn er Brian, du er landet på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. I dag skal vi kigge på, hvordan man pakker julegaver ind. Eller bare gaver, tænker jeg. Det er nok bedre bare at kalde det gaver, fordi når vi er færdige med den her, og den her video, den endelig kommer ud, så tænker jeg nok, vi er over julen. Så det vil sige, at min datter får ikke set, hvad det er for en gave, jeg vil pakke ind til hende. Det synes jeg er lidt praktisk. Og så kan man så bruge den fremadrettet derefter. Så det, jeg tænker, det bliver sådan en... Det bliver fed. Det lager jo lige ind på facen, sådan der. Super. Jamen, min datter, hun skal have en julegave. Det skal hun jo. Åbenbart, har jeg hørt. Det er åbenbart. Forventer børn, det er noget, de skal. Nå. Ikke mere snak om det. Så tænker jeg bare, at det vi gør, det er, at vi tager simpelthen hendes gave, og så tager vi lige... Sådan der. Den er ikke, og jeg gentager, den er ikke sponsoreret. Den er ikke sponsoreret af nogen. Overhovedet ikke sponsoreret. Enten af mig. Og El Familia. For det er en lidt dyr udgave. Lidt dyr gave, hun har fået. Eller skal have, eller får, eller et eller andet. Og til det her formål her, der skal vi selvfølgelig bruge en saks. Se det! Så. Der skal vi dele lige med at snippe noget her nu. Vi skal bare lige passe på, at vi ikke snipper noget, vi ikke skal snippe i. Jeg tror, der er hul på pursen nu. Yes. Jeg har anskaffet hende et spil. Yes. Jeg har anskaffet hende et hukommelseskort. Yes. Jeg har anskaffet hende en... Den kan I selvfølgelig ikke se, så vi lægger den lige ned. Sådan en der. Den skal pakkes ind. Den skal pakkes ind, og den skal pakkes ind. Så det gør vi lige. Og til det formål skal vi simpelthen bruge noget gavepakkepapir. Vi skal bruge noget gavebånd. Til og fra kort. En kuglepind. Og så bruge noget tape. Og der er ikke særlig meget tilbage, så jeg har en rulle mere. Super, Nova. Hvad farve skal den pakkes ind i? Den skal pakkes ind i jul. Så tager vi den der og pakker den ind i jul. Sådan der. Og så pakkes ind i Rudolf. Rudolf. Sådan der. Så kører vi den på den lidt af i stedet for. Så er vi på den sikre side. Sådan der. Så tager vi lige snip herude. Ja, øvelse gør jeg mester, ikke også? Altså, jeg har ikke sagt, at jeg er professionel inden for det her. Jeg sagde bare, nu i dag skal vi vise, hvordan... Det var det eneste, jeg sagde. Det var, hvordan man kan pakke julegaver ind. Ikke, hvordan man bør pakke julegaver ind. Det er gave generelt. Det er nok mere det, jeg sagde, tænker jeg. Vi pakker den ind sådan her. Det bliver så godt. Det bliver vi glade ved. Og så tager man lige... Man tager simpelthen lige og laver en buk på... Man tager lige og gør, og så bukker man lige. Så får man nemlig den her skarpe, fine fold her. Det kan folk godt lide. Ja, papir, det er skarpt, og ting, de er skarpe, og papir, det er bare skarpt. Sådan der. Så kan man lige tage saksen og lægge der, hvis der er behov for det. Man vender lige gavepakken om. Så laver vi lige en fin fold her på den anden side også. Det kan I se sådan cirka der. Yes. Og så tager vi, og så kører lige en og så kører dødt, og så trækker vi kassen herind, og så får den lige dødt. Se, så kan vi kan godt lige køre den lidt længere den anden vej. Fordi jeg åbenbart kommer til at tage for meget papir. Og det er for lidt papir. Vi skal lige der midt imellem. Sådan der. Lige præcis, der skal vi have. Og hvad gør vi så? Så gør vi det, at vi sørger, at vi sikrer, og så gør vi sådan der. Det bliver bare så godt. Så har jeg nemlig lige sådan en gang tape her på kanten her, så det bliver bare tosset godt. Og det her, det skal I ikke gøre derhjemme. Der bruger man selvfølgelig sin saks, eller også så klipper man lige et par stykker af, så man er forberedt. Hvilket jeg så tydeligvis ikke var. Man kan vælge at sige, at man trækker gaven. At man trækker gaven ud til kanten. Sådan der. Fordi så sørger man for, at der er så lidt papir herude som muligt, og så kan man klippe af heroppe i den anden ende. Det bliver så godt, det bliver I glad ved. Det er jeg helt sikker på. Sådan, og så tager vi sådan, og så gør vi sådan, og så sådan, og sådan, og sådan, og så sådan, og det bliver bare så godt. Så tager man simpelthen lige... Det kan I måske ikke se, det ved I ikke. Nå, sådan er. Sådan er. Igen, skarp folder hele vejen rundt. Det bliver så godt, det bliver I glad ved. Det bliver bare tosset godt. Se, igen, skarp folder ned mod bordet. Skarp folder deroppe. Skarp folder alle steder.
Altid skarpe folder. Det er det, de gør inde i butikkerne også. Det er der, hvor vi står og bliver så glade og imponeret over, hvor pænt de kan pakke gaverne ind. Sådan der. Og så kan man altid lige slutte af med en skarp kant her også. Dut. Sådan der. Og så en skarp, og så og det, og bare... Sådan. Det var den Jens sige. Sådan der. Og så lige et ordentligt stykke tape der, så vi er sikre på, at den sidder fast. Og for Rudolf lige mistet nogle ben her. Det sørger lige for, at han får tilbage. Værsgo, Rudolf. Så tager jeg lige, i stedet for at jeg sidder og bruger min bisser, som jeg sidder og siger til jer, I ikke skal gøre, så laver vi lige nogle præstykker her. Det bliver vi glade ved, det er jeg helt sikker på. Altså nu valgte jeg at bruge et stykke i den her ende her. Der er tit og ofte, hvor man ender med at bruge et på den side, et på den side, et på den side. Men man kan altid lige... Så tager vi lige, og så sætter vi lige, og så gør vi lige sådan der. Så har vi lige sikret os i den side der, og vi har lige sikret os i den side der. For det vil jo op at trælse, at man står der, og barnet får sin gave, og så er den gået op, før barnet overhovedet får sin gave. Det er jo været trist, ikke? Så det gider vi ikke. Se, vi tager simpelthen lige, og så finder vi et sted, hvor vi kan sige, vi klipper den. Vi kan klippe den lige der, tænker jeg. Ah, lidt skævt er også skævt. Lidt skævt kan også være meget skævt, det kan også være for lidt skævt. Det ved jeg ikke, men der er måske til næste gave der. Så tager vi her, og så gør vi sådan, så prøver vi lige at vise jer det deroppe i toppen der. Spidse kanter der, spidse kanter der, ikke? Så lægger vi lige kanterne ned her, det bliver så godt. Sådan der, sådan, whoopty, whoopty, whoopty. Og så laver vi lige en spidskant der, og en spidskant laver vi også herovre fra, derovre. Sådan der, sådan og sådan der. Og så vipper vi lige den der ned, boop. Se, ej, hvor bliver den fin, og Rudolf han er på plads igen nu. Det er bare godt. Så tager vi lige og sætter den fast der, og så derned. Sådan. Og så sikrer vi, ligesom vi gjorde i den anden ende. Det gør vi sådan der. Wush, sådan der. Og det gør vi så også i den anden ende. Eller herovre. Sådan der. Bup til. Så har vi simpelthen pakket den fint og flot ind. Den er jo simpelthen så nydelig, som noget overhovedet kan være. Bup, bup, bup. Hva? Prøv at se. Det er jo næsten professionelt. Woo! Hold op, jeg er sej. Så skal vi have noget gavebånd. Fordi sådan noget skal du åbenbart også på, siger de. Og så er der nogen, der er til sølv, nogen, der er til guld, nogen, der er til rød. Og så er der også nogen, der er til... Men jeg tager udgangspunkt i pakken her. Der er simpelthen sølv, og der er hvid. Så det er det, vi går ud i. Så tager vi lige og finder sådan, nej, der var en endestykke der, det er jo helt fantastisk. Sådan der, det er godt. Og så tager man jo bare rigeligt med gavebånd. Jeg tager lige og laver det her, hvor jeg tænker, vi kører to, det bliver så godt. Det bliver vi glade ved. Jamen, vi bliver glade for mange ting. Så tager vi lige og gør sådan her. Og starter altid på toppen. Laver krydsningen i bunden. Og slutter på toppen. Yes. Men vi skal også lige sikre os, at vi har nok... Og så herom på den her side her, der laver lige en krydsning. Jeg skulle lige være sikker på, at alt det der gavebånd der, Brian har fået lavet der, det kommer med. Og så laver vi lige den der krydsning herom. Sådan der. Så lægger vi den ned her, det bliver så godt. Så tager vi nemlig lige heroppe på toppen her. Og så laver vi lige en fløjse. Og så tager jeg lige og snipper. Jeg har mega meget i den ene side, og ikke særlig meget i den anden side. Det er typisk. Så typisk. Men det går ud på... Kan jeg lige låne en finger? Der er ingen finger her. Der er min egen. Nå. Så må jeg jo se, om jeg kan finde ud af det. Vi skal simpelthen lave den knude her. Der er jo en knude der på nuværende tidspunkt. Så skal vi simpelthen bare bruge en fløjse. Og det gør vi sådan der. Det kunne vi godt have gjort bedre, Brian. Det tror jeg faktisk godt, vi kunne. Skal vi prøve? Vi prøver lige at gøre det bedre. Sådan der. Og... Så laver vi en knude mere. Vi laver en knude mere. Der var, vi knak koden, vi laver en knude mere. Og så er det træls, at skal sidde og åbne den her gavepakke. Men der er altid en saks til stede, det ved vi. Og hvis ikke, så ligger den ude i køkkenskuffen, så kan du gå derud og hente den. Så, kom så. Sådan der, lige præcis. Nu kan vi ikke redde den. Og så gør vi nemlig det, i stedet for, at vi tager den her, og så laver vi lige de her fantastiske, flotte, krøllede tingester her, som altid er med på gavepakker. Se, åh, de var flotte. Nej. det kunne jeg nok også godt have gjort bedre.
Der fås jo alverdens udstyr til at eksperimentere med sådan noget her, hvor det bare bliver helt. Og det kommer også an på, hvad side du gør det på. Det er der forresten lige en forretningsperson, der engang fortalte mig. Det er alt afgørende, hvad side man gør det på. Lad os prøve at se. Hvis jeg gør det på den side her, der er den blanke, ikke? Hold da op, så skete der godt nok lige noget der, hva'? Så I lige det. Hold da op, så skete der godt nok lige noget der. Jeg tror lige, vi tager lige den her og kører. Når den siger sådan der, så er vi på... Så er vi vist på ret spor. Og den her over, det bliver der vist noget tjusk og en tjusk. Den vil ingenting. Overhovedet ingenting. Vi vender den lige om. Sådan, så er der krøl. Så det er altså den blanke side, vi skal køre på. Det prøver vi lige igen. Nej. Det er blank. Så tager vi mat side. Altså, det skal alle ikke komme an over det der. Sådan, der er sket noget. Godt. Alle de her fine krøller her. Der skal jo sådan set et gavekort. Eller sådan et. Skal sådan et her. Boop, på. Og det kan man ikke bare gøre sådan. Så er det godt, vi har den her fantastiske sejsaks. Sådan. Og et til og fra kort. Det er til min datter. Og tager vi lige den kort her, så smiger vi den her ind. Hvis vi kører den på, bare én ting. Ja. Det må vist være rigeligt. Og det skulle man nok have gjort, inden man lavede den der krøllebølle hele vejen nedover. Men nu tager vi simpelthen lige og tyrer den her igennem her. Sådan der. Og det er det værste ved de her gavepakker her. Det er altid de der forbister, nogen der de har en tendens til at blive væk juleaften. Så er der nogle af gaverne inde under træet, men ikke aner, hvem hører til. Det er så forfærdeligt. Og hvem kunne de gaver eventuelt have været til? Ja, det er i hvert fald aldrig mig. Fordi jeg meldte mig ud af gaveræset. Et stykke gave, pakket ind. Pænt er det ikke, men øvelse gør mester. Husk det nu, ikke også? Så skynd jer ud i butikkerne, og øv jer i at pakke gaver ind. Eller noget. Godt, så det næste her, det er, at jeg tænker lidt, om min datter så skal have den her for sig selv, eller sammen med den her. Så langt kom jeg aldrig. Men jeg kan da i hvert fald se, at med gavepakkepapiret her, så er det jo sådan set fint nok der, ikke? Og kan man så genbruge den der også der? Det kan man. Jeg har en idé. Jeg fik en idé. Jeg tager den her og pakker ind hver især i den der, som jeg oppakker ind. Det bliver hun glad ved. Det bliver hun glad ved. Det har jeg lige bestemt. Og hvis ikke, så skal hun skamme sig. Den der, den vender vi sådan der. Kan den så ikke? Og den der, den er sådan der. Lidt lige der. Sådan der. Men altså, vi bliver så glade med alle de julegaver. Det er for at give hende så mange som overhovedet muligt. Det er jo klart. Du gik for burhøns, du ved. Eller noget. Mig mit, eller noget. Sådan er det bare. Nu har I set den pæne, nu gør vi den grimme. Er I klar til den grimme? Så får I den grimme også. Så tager man nemlig bare fuldstændig ligeglad med kanter og alt muligt andet, og så får den bare noget tape, og det bliver bare så godt, og hun skal jo alligevel bare pakke dem ud. Hun er ligeglad med indpakningen. Hun er jo mere interesseret i, hvad der er inde i. Var det derimod sådan en kæreste, en kvinde, en et eller andet, hvor du havde givet hende noget sexet undertøj til et eller andet hundkøns, handkønsvæsen, din partner, din et eller andet. Så tænker jeg så nok, det er lidt mere interessant i, hvordan er det pakket ind, og har man taget sig tid til det, og er det blevet gjort i Salling, eller Magasin, eller H&M, eller har du været helt ude ved specialisten inden for sexet undertøj. Det er jo det, de er interesseret i. Her, det drejer sig bare om, hvad der er i. Giv mig. Sådan der. Der er alligevel lavet, jeg var lige ved at få et papirsnit. Men jeg slap madvarslen. Så tager vi lige her. Det er det der med, at man gerne have det ind til kroppen og arbejde med det. Sådan, så man, når man arbejder med ting, så skal det ind til kroppen. Sådan der. Så var det en mere der til den bitte. Det bliver hun da glad ved. Det er jeg sikker på. Jeg er da så sikker på, at hun er sikker på, at hun bliver glad ved det. Og hvis ikke, så må man få en endefugl af sin far. Hvad gjorde jeg ved min tape? Og så laver man lige sådan et æseløre, eller hvad man nu kalder det. Det er selvfølgelig alt efter, hvordan det vil ledes. Men det er bare så meget praktisk og nemmere, når man skal i tapen næste gang. Ikke kun dig, men også andre. Husk at aflevere den sådan der. Så bliver det så meget nemmere at være familie. Godt, vi går videre med gavepakningen her. Jeg var lige på vej til at gøre det der, som vi snakkede om tidligere. Med at tæt ind til kroppen, når man arbejder med ting, det vil vi gerne. Sådan der. Og det er ikke... Altså den kan man... Der kan man godt lige... Så det, og man kan bare lige... Sådan der ned med, ikke også? Det er hun, der er ligeglad med. Som jeg sagde før.
afhængig af, hvor du købte det hen, hvem det er, der giver det. Det er det, der er afgørende. Der vil jeg så godt nok sige, der kommer for meget hvid ud på den forkerte side. Så der kan man lige tage en stor saks uden at klippe fingrene af, og så lige klippe den til. Se, så bliver det jo lige pludselig møg kønnere. Det gjorde det så ikke. Det gjorde det så ikke, nej, det gjorde det faktisk ikke. Det blev ikke kønnere af den der. Så vi tager, og sådan der måske. Og så sådan der. Nej, den hvide kant der, den ville bare være fremme. Ved I hvad? Så gør vi altså sådan der også. Jeg ved med, at min datter, hun har gjort sig umage med at pakke mine gaver ind, så det glæder jeg mig meget til at pakke ud. Den får lige sådan der. Boop. Yes. Sådan. De her to, så tager vi lige pakke dem her. Og så får den lige kærlighed i alt det der pjat der her til jul, ikke? Fordi så fik jeg lige en ekstra idé om at genere min datter lidt også. Nu når det alligevel er jul. Ej, vi har så dejligt ondt, far. Det er jeg virkelig. Så jeg overvejer faktisk lige at bruge noget tid på at lige snippe nogle reklamer, og så stoppe dem her ned i sammen med det her. Det tænker jeg, det er en god idé. Der er nogen, der bliver glade, og nogen, der bliver ked af. Men altså, jeg er ikke den ondeste far, men jeg er delen imellem ikke den sødeste far. Det er jeg godt nok ikke. Så det er ikke, når jeg kan finde på at gøre sådan noget over for min datter, og så juleaften. Altså, sådan der. Og så tænker jeg, at den kan være der i. Det kunne den sagtens. Den strider ud. Så tager vi den her og gør lidt sværere at finde, sådan, så den er lidt længere nede. Godt, så er vi tilbage. Som om I vidste, at jeg har været væk. Jeg har fået nogle reklamer frem her. Og så tænker jeg bare, at det er simpelthen bare at gå i gang med dem, ikke? Og de bliver selvfølgelig klippet ud på det stykke papir der. Sådan der. Ja, nemlig. Ja. Der er overhovedet ikke den virkning, jeg havde ønsket. Men nu gør det sådan, som jeg ikke rigtig kan ryste, synes jeg. Og det er jo meget godt. Så jeg måske lige ryste den over til den Jens sige. Ryst. Man kan ikke ryste, men man ryster den lige over. Det kører for dig, Brian. Og jeg troede, der skulle flere reklamer til, så jeg var ved at sådan give op. Tænkte, ja, den får jeg da aldrig fyldt den af. Men det gjorde det så bare. Prøv nu lige at lade være med det der pjat der, når vi skal heroppe i. Sådan der. Yes, tak. Og sådan der. Yes, tak. Og så der var hjørnet med. Ush. Sådan der. Godt, ikke mere reklamer. Jeg har købt det puslespil til hende. Skal jeg lige holde øje med det kamera derovre, fordi det er begyndt at blinke på den der røde en af ved nok. Den røde der, ikke? Det er ikke så godt. Men når jeg nu skifter batteri, så skifter jeg lige vinkel på det der ovenkamera, så vi er sikre på, at I kan få en bedre syn på det der med at pakke gaver ind. Fordi jeg har en tendens til at sidde og arbejde herinde. Så jeg tror lige at rette det der kamera derop til, så vi kommer herover af. Og så får jeg et nyt batteri på. Så kører det. Man skulle tro, vi er ved i Hansen. Og det er ikke reklame. Jeg sværger, mand. Hvad er den for Netto, eller Rema 1000, eller der, hvor jeg har købt gaven. Det er ren hjemme afpresning af sin fader. Sådan her. Vi skifter lige batteri. Vi har gaven her. Den skal pakkes ind, og det bliver den i det her. Fordi nu har vi brugt elstyrene, rensdyrene. De der dyr der. Så den her tager vi og pakker ind i den her. Og det er langt mere end rigeligt, det der, tænker jeg. Fordi det er bare et spørgsmål om at vende den der gavepakke rigtigt. Se, vi kan faktisk allerede køre den her ind. Så skal vi lige se, hvis vi tager en anden saks, der ikke er fyldt med hakker, om vi så ikke kan gøre det der magiske tricks der, hvor I ved nok, man lige bruger magien der. Man skulle nok være lidt mere magisk end jeg. Det kan man tydeligt se på det hele. Og det går bare rigtig godt. Sådan der. Væk med den. Sådan. Husk det grundprincippet, det drejer sig om i dag. Det er det, vi er kommet for at lære. Man kan så altid lige køre den deroppe af. Og så kan man altid lige tage de her fine folder her, kanter her, som jeg lige har lavet så grimt, så grimt, så grimt. Og så laver lige nogle fine. Så prøver vi lige en. Jeg aner ikke, hvad jeg laver. Det er jo ikke noget nyt med dig, Brian. Nej, det er faktisk fuldstændig korrekt.
Fuldstændig korrekt. My. Se, jeg tager og lægger den her derind, og så tager vi lige den her, og så tager vi lige den der, og så gør vi lige sådan der, så tager vi lige og gør så det, og da så til igen. Æslyder, nemt at komme til. Sådan der, til frem. Jeg tager lige og klipper nogle stykker herover, så vi er klar. Jeg har lige gået lidt i selvsving, kan jeg godt se på det hele. Jeg tror, den var der. Og hvis ikke, så er den der bare senere. Og vi kører lige kant her. Sådan der. Og vi tager simpelthen også lige, og så gør vi, og så, og det bliver bare så godt. Sådan der, rundt der. Og så den der ind under der. Den der, den skal lige blive derinde. Sådan der. Det er ikke det nemmeste, du har gang i der, Brian. Det har du fuldstændig ret i. Jeg har lidt en kejl, men det er okay. Det går nok. Så gør vi sådan næste sted for. Jeg kan godt, jeg ved det. Men det er bare fordi, I sidder og kigger på, så skal det gå galt, når man forsøger at vise noget til sine bedsteforældre. Det kan jeg huske, dengang jeg var dreng. Jeg har lige fået sådan en bil, og den kunne køre hen op ad væggen, og så kunne den vende, og så, fordi den røg rundt. Og så lagde den sig på taget, og så fordi den havde en fjeder og en antenne og noget, så vendte den rigtig igen, og så kørte den hen til næste væg, gjorde akkurat det samme, og så kunne den køre sådan frem og tilbage mellem to vægge. Da jeg så endelig skulle vise min farmor det, så gav den bare af. Så min farmor, så vendte hun ryggen til, så gav den godt. Det er sådan lidt for typisk mig, når jeg skal vise nogen noget. Så tager vi den her, og så snipper vi simpelthen bare af herude. Den her, den skal bare lige have en knæk. Der. Og en knæk. Der. Den her får lige en knæk. Og I kan se det nu. Ha ha ha. Det er fedt. Så tager vi den der, og så lægger vi den henover her. Det giver selvfølgelig også lige den knæk. De får bare alle sider, kanter og leder får bare knæk. Så får du det pæneste, bedsteste resultat, hvis du ikke har fulgt Brians guide. Ja, hysterisk grin det, fordi man er ikke, man synes jo ikke, at man kom godt ud af det i forhold til, hvad man havde regnet med, håbet på eller forventet. Jeg havde jo håbet på et langt pænere resultat. Det må da ærligt tilstå. Men nu skal vi ikke bruge tid på at tilstå. Vi skal bruge tid på at pakke gaver ind. Så det gør vi lige. Og det gør vi i sådan der. Den skal bare, og så skal den bare have nogle tæsk dernede. Og det bliver så godt, det her. Og den der skal bare have nogle tæsk dernede. Det bliver også så godt. Så tager man nemlig den her hjørne her og lægger ind til der. Sådan der. Man tager det hjørne derover og lægger ind til. Man skal bare lige sørge for, at de der kromolure der, de bliver, hvor de skal være. Så får den lige en klat tape. Det gør den lige der. Og man kunne selvfølgelig have gjort det der med at lige bukke den sammen tidligere, som jeg har gjort tidligere, men det gjorde jeg ikke den her gang. Jeg tror den her papir her, den er lige lang nok. Lige lang nok. Sådan der. Vi prøver der. Sådan der. Laver en fin vinkel der. Laver en fin vinkel der. Skarpe kanter. Skarpe kanter. Og jeg sagde skarpe kanter, og så laver du bare bløde hjørner. Du er simpelthen, du er ikke til at arbejde med, hva'? Nej. Har der nogensinde nogen, der har lovet dig det? Ja, jeg synes godt nok, der var en, der nævnte noget på et tidspunkt, men det kan du godt se. Det er da helt ude i hampen, der. Sådan der, og sådan der. Vi tager lige og giver den anden ende også, så er vi sikre på, at ting er, som de skal være. Se igen, æsløre. Nej, der er bare lavet en krølle. Men det går nu nok. Og det er jo det her, I ikke skulle gøre derhjemme. Hvis jeres forældre ser det, de bliver så galt. Du vil lægge tænderne på. Og det gør man. Tror jeg nok. Og ellers så får du bare en masse tape ned i svælget, og det smager bare ikke særlig godt. Lim. Nej. Der vil vi gerne have noget andet. Noget mere kostrigt, tænker jeg. Godt. Så tænker jeg, at den her, den er vi. Så skal den have noget guld. Guld, ikke godt? Eller, det er det jo faktisk. Hvis man vil blive rig, så er guld jo faktisk rigtig godt. Vi skal have fundet ud af et eller andet med at trække den. Sådan der, den kom der. Og så tager vi og kører vi sådan her. Hvad er der her? Er der en meter? 2 meter. 2 meter til den bitte gavepakke der. Skulle det ikke være rigeligt? Tror jeg, det er rigeligt. Vi tager snipperen, og så satser vi. Vi tager en chance. Der. Vi tager en chance. Skyder bamser. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Rundt her. Sådan der. Og så nedenunder. Sådan der. Og så er du nemlig oppe på forsiden. Det er så godt. Sådan der. Skal lige have en knude i. Det gør vi sådan her. Swish. Se, der er stadigvæk rigeligt der. Rigeligt. Og vi laver simpelthen lige 2 knuder, som ligesom før. Sådan.
Sådan der. Så prøver vi lige det der, Brian har snakket om tidligere, med at lige komme sig selv i forkøbet. Og så simpelthen lige, hoho, før man laver de der krummelurene her. Det blev så en af de større skæg. Men det er godt nok så. Frem med den der, på med den der, hit med den der, kom så her dog. Skal dufte faktisk helt vildt hurtigt den vej. Boop. Sådan der. Sådan. Og så er det den modsatte af den blanke side. Vi prøver lige den modsatte af den blanke side, ikke? Sådan. Modsatte af den blanke side. Der er simpelthen... Der er så meget smæk på, du tror, det er løgn. Der er så meget smæk på, det er helt vildt. Der er bare krummelure for alle pengene her. Sådan der. Og så får vi lige en bitte fløjs. Til at lige holde på den der gave. Sådan der. Sådan, så får min datter lige to gavepakker her. Boop, boop. Og de ser sådan der ud, da vi er færdige. Jeg kunne sige glædelig jul, men så binder den så mere til juletemaet, ikke også? Det her, det er gavepakker, og det er gavepakker, ikke også? Sådan pakker du gaver ind. Og så vil jeg like den ind på Facebook. Sådan der. Tusind tak, fordi du kiggede forbi. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Så tror jeg lige, vi ligger saksen. Den kunne da sagtens ligge der, hvor den lå. Super, så gør vi det. Så er det det, vi gør. Se, man starter altid, har jeg hørt, i bunden. Sådan der. Nej, det er faktisk forkert, det er, hvad han sidder og siger. Og det gør vi, det gør det, og det, ved du hvad, jeg tror faktisk lige, jeg forlænger lige den ene side her, fordi den er jo ikke særlig lang, vel. Det er jo lidt, det er lidt tavligt-agtigt, det der. Så vi tager lige og kører den her. Sådan der. Der må jeg så sige, at de professionelle, de er lidt mere professionelle, men altså, alle bliver professionelle efter 1400 gaver på en dag, ikke? Altså, så bliver man jo dalenem og knæm og går nok bare helt vildt normalt, helt dygtig. Og så tager vi, og så den der finger der, som jeg havde brug for før, der så tager vi lige, og så sætter vi. Jeg har inden jeg kan kaste efter alle noget som helst, så det gider jeg slet heller ikke.